Askeby video nummer 1 i dag. Askeby video nummer 2 kommer måske om et par måneder. Og nu har vi en producer, der filmer, som hedder Lavin Nazaré. Okay. Mit fætter. Fodbold eller badminton? Fodbold. Ronaldo vs Messi? Ronaldo. Real Madrid eller Barca? Real Madrid. Hvad kan du bedst lide? Kage eller sodavand? Det er faktisk et spørgsmål. Lad mig tænke mig om. Jeg kan bedst lide sodavand. Okay, ja. Er der flere spørgsmål i telefonen? Nej. Er der ikke? Nej. Er der ikke flere spørgsmål tilbage? Nej. Allerede, hvad mener du? Prøv at kigge. Er der flere? Jo, der er en. Okay. Kan du bedst lide bil eller en cykel? En hvad? En bil eller en cykel? En bil selvfølgelig. Hvorfor? Fordi den er sej at køre i. Okay. Jeg har selv kørt i den før. Hvad er dit fulde navn? Det er Haris Nazaré. Har du en hund? Ja, Lavin. De kører. Victor. Har du en kat? Nej, jeg har desværre. Jeg havde en kat,